Hej, Jørgen. Hej. Hvordan går det så? Er der ikke så mange af dem, jeg snakker med de her 10-15 år, hvor jeg nu har været uden for arbejdsmarkedet, ikke? De er døde. Nogle er selvfølgelig rejst. Nej, de fleste er døde. Sådan de, der rejser. Og der kommer ikke nogen nye til. Den generation, den der generation, de tilhører, det som jeg sagde, det er ikke. Så de går væk. Så er der en ny generation. Men det er nogle helt andre nogen og sådan noget, ikke? De falder mig ikke sådan rigtig i hak med, hvad man skal sige, vel? Der kan jeg mærke det, altså. Jeg kan også godt have dage, hvor jeg er nedtrykt. Eller hvor jeg er deprimeret, snart det hedder, ikke? Det kan jeg også godt have. Og det er ikke så sjovt. Endnu klarer mig uden nogen form for piller, lykkepiller, hvad fanden det er alt sammen, ikke? Ikke nogen form for medicin eller noget, det bruger jeg ikke. Jeg kommer ud af det igen, ikke? Går lige nogle dage, så er man op igen, ikke? Men det kan godt, det sker, og selvfølgelig ser i vinterhalvåret, ikke? Det er helt sikkert, at det er farligt at sætte sig hen, som ældre det, ikke? Og lukke sig inde. Selvom de får bragt mad op, og de får gjort rent for sig og sådan noget. Det er helt garanteret farligt at isolere sig. Og jo længere tid de gør det, jo sværere bliver det at komme ud af det igen, jo ikke? Hvor isoleret må du bo? Da man var 19-20 år, ikke, der vidste man jo godt, hvad man ville med livet. Men det blev det bare ikke. Det blev det bare ikke, for det kunne jeg ikke realisere dengang, vel? Der ville jeg jo også være gift og have børn og sidde i et stort hus og med bil udenfor, ikke? Men den skæbne ville det anderledes, ikke?